folkens, som vi kan se, så vi overløser, og vi svømmer sådan et sted her, vi samler træ ind. Så vi kan bygge os et hus. Jeg vil starte med at bygge en pickaxe, så vi kommer ned i og mine noget jern, og noget diamond, og noget sten, og noget... Hvorfor laver jeg gå? Lad os grafen til mig. Fuck, vi finder noget, Maurice. Lad os finde. Så vi kan godt bruge nogle til det. Se, jeg aner ikke at bruge det her for noget, Maurice. Så. Nå. Vi har ikke brugt sand til noget, så vi skal sådan rigtig sådan... Det er rigtig godt det her. Sugar King. Motherfucker, Sugar King. Sugar King. Lækker den, Sugar King. Sugar King. Jeg har ikke nogen ting. Jeg har ikke nogen ting. Det er mega nederen. Hvor går det her? Jeg får bare nogle ting. Vi skal ikke lave et hus i verden, men vi skal have noget Sugar King. Yay! Jeg har 2 stykker Sugar King. Jeg har 2 stykker Sugar King nederen. En for nummer 8. Wow. Jeg skal samle træ ind. Og så gør vi dernede. Når jeg får samlet træ ind, så kan vi mig en pickaxe. Ja, nemlig en pickaxe. Så går vi dernede. Finder diamond to the sky. Okay, det er bare en vigtighed. Nå. Lad os få ting igen. La bare. Miner noget birketræ. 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 Miner noget birketræ. Miner birketræ, det kan vi jo godt se, vi gør. Nej, vi skal ikke lave et godt der, vi skal lave nogle sticks, og så skal vi lave mig en ting. Og vi skulle noget der i episode. Og vi skal lave mig en stenpickaxe lige på landet. Jeg gør det her nede i næste episode, og ikke episode, og skal næste lige om lidt, for jeg skal lige ind i noget sten. Jeg vil også godt komme med adventure map, men sådan alene adventure map, det er sådan sjovt. Og så finder jeg jern. Okay, flot. Flot, jeg finder jern. I stedet for at finde sten, finder jeg selvfølgelig jern. Se der, jern. Et stykke jern, jeg finder nu. Vi går op igen, og så finder vi lige ud af, at vi skal have nogle flere sticks. Ja, selvfølgelig skal vi have flere sticks. Det er klart, vi skal føre flere sticks. Sådan. Sticks. Vi skal ses på sticks. 28 tror jeg, det kan nok, hvis jeg skal være ærlig. Men vi skal lige have nogle flere med. Jeg har til at finde masser af kul. Bone meal! It's bone meal! Det er et spørgsmål. Har I nogensinde prøvet at spille Minecraft? Det er hvad jeg har. Nej, nu skal vi forkert.
Dagens spørgsmål er, hvad synes I er min første video? Skriv mig ned i kommentaren. Og giv et like, hvis I kan lide videoen. Jeg ser jo, jeg skulle bruge det nu. Men der ikke kan ramme. What? Nej. Det er så smart, så jeg kan overleve det her. Jeg skal have hæveren derovre, og det er mega besværligt. Det er mega langt. Ah, fuck! Fuck, du er til at gå i død, mand. Jeg ved ikke, hvad skal jeg så død af dig. Jeg finder mig allerede snart oven det der. Ja. Jeg skal fatte det kul der. Jeg kul. Mine kul. Mit kul. Mine kul. Hvis I kan høre lidt mere, så er det en kat. Jeg har en kat. Men vi skal mine masser af kul. Og også dejlig XP faktisk. Målet i den her episode er faktisk at finde diamanter. Jeg træser 4, altså der er stadig mange ting, der ved ikke, hvad sådan noget er. Programmet præsenteres af postkortet fra Postdanmark. Rigtig postkort for din mobil. Programmet præsenteres af Juicyplay.dk. Nyheder og video om stjernerne fra Danmark og Hollywood. 3 stykker jern. Vi har det. We are family. Der er godt der vi skal op i, men jeg har ikke noget. Nu må jeg komme op. Jeg har det. Nej, det skete ikke det der. Jeg har ikke noget træ med ham nede. Nej. Fuck, jeg har ikke noget her. Den fik jeg stykker sådan noget godt. Det kommer så langt små bare gå op. Hvad fanden er det? Det er der. Og hvor her, vi skal ikke med det. Så. Kan det bare lige op. Hvad er det, vi går i gang? Ned. Woohoo!
Det er spændende. En grot, der går ned og siger, nej. Den stille med, hvor jeg skal gå. Jeg tror, jeg bestemmer lidt den her vej. Fail vej.